Her der sidder vi ved en vingeskærshav, og i en vingeskærshav den bruger man i økologisk til at bekæmpe rodukrudt, eller alt ukrudt som sådan. Det man skal have på en vingeskærshav, man skal have nogle brede gåsefødder, som har en fuld gennemskæring, så du får hele fladen skåret igennem. Og ikke nok med, at der er fuld gennemskæring, der skal faktisk være et overlap også, sådan at du ikke har ukrudtsplanten, hvor du det lige præcis kan cirkle igennem, uden du får det skåret igennem. Efter vingeskærerne, der har vi en efterhav, der lige trækker de ukrudt op ovenpå, så de kan ligge og tørre.